Den allerførste gang. Hold op, nu står vi her. Prøv lige at se, hvor mange mennesker vi skal i gang med her. I dag er det jo sådan en slags første skoledag efter sommerferie, hvor alle skal lære hinanden at kende. Velkommen til. Tak. Jeg er lige kommet hjem i går aftes, så jeg er helt sådan... Hvor kom du fra? Fra Fanø. Fordi kærligheden er også morsom. Det er sådan noget med, jeg elsker, du ligger på min arm, mand, den sover. Kan det sådan noget? Altså, nogle gange så opstår de mest komiske ting midt i det, som egentlig skulle være meget smukt og vidunderligt. Så er der kaffe. Har du siddet i fængsel på Fanø med det der tøj, tænker jeg? Altså, nogle gange er det komiske så tæt på det tragiske, og det synes jeg er ret fedt. Hej, Robert. Ja, du er godt. Hej. Ja, jeg har det så dejligt. Hvem er det I? Du er fængselsbetjent for Fanø. Så det ender altså lykkeligt, det her. Det ender jo. Hurra! Den allerførste gang! Bare rundt på gulvet! Det er rigtig specielt for mig at skulle stå her og prøve at lære at danse igen. Sådan! Rundpas! Det er simpelthen fantastisk at se, hvor stort og fedt et hold vi er. Stemningen er i top, og vi har danset og sunget. Og lige om lidt, så skal vi læse manuskript. Det er bare det der energi, vi skal finde, jo. At finde der. Og fyr den af. Vi glæder os til at se den 20. september til premieren. Jeg må godt spise frokost nu, ikke? Jo, det er mig i skabet, den der. Om 6-7 uger, bang, så er det Tivoli, mand.